godt, Camilla. Nej, jeg kommer ikke derover. Jo. Ude på kanten, kom. Jo, du gør, Camilla. Kom nu. Du kan godt. Hvad nu, hvis jeg ryger i? Så hinder vi dig. Så redder jeg dig. Så skal jeg nok komme ned efter dig bagefter. I får et bad, og du har andet tøj med. Nej, det kan jeg ikke. Jo, du kan. Sådan, godt, Camilla. Ja, fair nok. Godt, Camilla. Det er en fejl. Det er en fejl. Så kom med æbelyden. Nej, det er din. Så er det dyrelyd. Kom med dyrelyd. Jeg går bare ned. Sådan. Ej, hvor er det flot. Du kan godt, Rikke. Du kan godt. Du kan godt. Det er bare skridt, kom. Bare du ikke lande på den der vinde. Jeg er meget en vest, jeg går derinde. Du står med stedet. Kom så. Rikke, du vinder, hvis du gør det. Du kæft. Eller hvor er det nærmeste, man kan svømme ind? Er det der, eller hvad? Jeg svømmer bare op på den planke her. Ja, vi skal ikke komme op der, mand. Åh. Oh. Bare kom. Du kommer over, Rikke. Du kan slet ikke tænke på vandet. Du kommer slet ikke dernede. Så er lige ned og sove. 1, 2, 3, nu. Nej, var det godt? Okay. Jo, og så gør det på 7 for at overraske. 4, 5, 6, 7, 8. Det er nu. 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 Du skal gøre det en af de der lange kommer ud og kigger. Nej, nej, det kommer ingen. Sådan. Det er fandme godt, Rikke. Du er ikke ned nu. Flot. Ja, det er jo det. Det er sindssygt. Hvor er det godt, Rikke. Det er sandt godt. Sådan, Rikke. Jeg fik lige en nu. Nej.
Jeg kan lige vide, om vandet det var koldt. Det var dejligt. Var det dejligt? Det var bare super skønt. Er du ved at blive tør? Ja, jeg kommer selv vejen over, mand. Jeg er helt tør. Ah, okay. Vi går ud 2-2 nu, og har regnet ud, sådan at, efter hvem der har flest og færrest point. Og vi starter med de to, der har færrest, og arbejder os op, sådan at, at de to, der er i toppen, de kan afgøre det på ordentlig vis. Der er lige et par få regler på dem her. Man skal holde sine hænder på de sorte. Og så må man ellers jo bare gå ud. De to folk tager en hver og går ud, og så vender man sig om med ansigt mod hinanden, og så bukker man lige en gang, og så er kampen i gang. Undgå ansigtet, og den der, og fej ben og sådan nogle ting der, det går heller ikke. Ja, så du ligger nummer 1. Ja. Ved du godt det? Tror du vinder? Ja. Ved du, hvem, hvem du skal møde i finalen? Nej. Hvem er det? Damgaard. Hvem tror du? Ja. Er det? Ja. Er det dig og mig? Jeg tror, det er Line. Slår du hende? Ej, det er pokker, eller det er. Tager du ja til et? Ja, selvfølgelig gør hun det. Hun er møffet. Camilla, ikke i ben! Slå mig hendes kønne, så mister balancen! Slå mig hendes kønne! Hun mister balancen, så! Eller så gør hun selv! Åh, oh, godt reddet der! Ej, du skal rejse den her! Det kunne være det. Camilla! Kom nu, Camilla! Gå efter maven! Gå efter maven, sand, Camilla! Åh, oh, hun mistede den lange vand! Kom så, nu! Kom lige, kom nu, Camilla! Hvorfor er vi alle på hjælp? Er det vådt? Ja, det er vådt, Jørgen! Shadow! Ah! Det er også forkert! Hvad sker der med dig, Damgaard? Jeg er stærkt vådt! Shit! Ej, okay, det var ikke sindssygt. Med mig fejl ben, Damgaard! Jeg tror, jeg er fri for jer! Ja, så bliver det jo godt nok sådan, at Rikke, hun skal møde Niels.